Drivhuseffekten er en naturlig proces, der ikke er skadelig i sig selv. Tværtimod skaber den en passende temperatur på jorden, hvis mængden af drivhusgasser er i balance. Rundt om jorden ligger drivhusgasser. De vigtigste drivhusgasser er carbondioxid, vanddamp, metan og ozon. Solens kortbølgede stråler stråler gennem drivhusgasserne og opvarmer luften og jorden. Når strålerne rammer jorden, bliver de omdannet til langbølgede varmestråler. De langbølgede varmestråler går i kontakt med drivhusgasserne, der optager varmen og selv videresender varmen. Sådan fortsætter noget ud i rummet, og noget sendes tilbage til jorden. Uden drivhusgasser vil der være ca. 33 grader koldere på jorden. Uden drivhusgasserne vil solens stråler ramme jorden og derefter blive sendt tilbage ud i rummet. Vi mennesker påvirker drivhusgassernes naturlige balance. Vi udleder alt for mange drivhusgasser ved blandt andet brug af transportmidler, fabrikker og atomkraftværker. Men 25% af udledningen af drivhusgasser kommer fra vores fødevareproduktion. Det gælder især køer. De udleder metan, der er 21 gange så stærk som CO2. De udleder metan, når de bøvser og prutter. Når der bliver udledt for mange drivhusgasser, bliver der et tættere lag af drivhusgasser rundt om jorden. Når drivhusgasserne bliver tættere, vil færre af de langbølgede stråler blive sendt ud i rummet, og flere vil blive sendt tilbage til jorden. Ifølge FN's klimapanel IPCC vil den øgede mængde drivhusgasser i atmosfæren give temperaturstigninger på mellem 0,3 og 4,8 grader i løbet af de kommende 100 år. Det vil få konsekvenser for blandt andet havniveauet, som vil stige et sted mellem 20 og 98 cm frem mod år 2100, fordi isen smelter. Nedbørsmængden på jorden vil også stige samlet set, men ændringerne vil være forskellige fra område til område. Nogle steder vil faktisk opleve mindre nedbør, mens andre steder får betydeligt større mængder. Tendensen vil være, at tørre områder vil blive mere tørre, mens fugtige områder vil blive endnu vådere.